Så er det altså nu, at Danmark skal bevise værd til den her slutrunde. Så er kampen i gang. Kom så, Danmark! Nationen er samlet, og TV'et er tændt. Åh nej, Danmark. Forfærdelig opdækning. Og alt er som det plejer, vi er bagud igen. Ej, det må simpelthen ske på det her niveau. Vi må tage en for landet og vise holdet vejen. Du på stadion eller ej. Kan vi gøre en forskel, når vi råber højt? Som om træneren, han kan høre de danske fans. For som sofa-fan er vi den trætne mand. Danmarks trætne mand. Vi gør, hvad vi kan. Danmarks trætne mand. Har vi styret i det? Ja, det er langt bedre spil for Danmark nu. Bare skyd fra distancen og fang en retur. Bare tro lidt på chancen og hold et rent bur. For når I gør, som vi siger, så går det meget bedre. Vi har set så meget bold. Vi ved, hvad der skal til for vores hold. Danmarks trætte mand. Er der så? Fantastisk aflevering. Vi gør, hvad vi kan. Nej, hvor er det frækt her. Hvem lyder det der? Danmarks trætne mand. Og han skyder. Ja! Og det styrer. Hvem trætne mand gør det i dag? Danmarks trætne mand. Kom så Danmark. Kom så Danmark. Kom så Danmark. Syng så højt I kan. Nej, nej, nej. For pokkerne Danmark. Det går straffespark. Den trætte mand kan redde os nu. Danmark mærker succes her for at spille en trætte mand. For når han trætte! Ej, de danske fans har simpelthen bare flere strenge at spille på. Herhjemme i varmen vil vi altid synge med. For som sofa-fans har vi en bedre forstand. Selvom vi ikke har spillet mere, så jeg ja, det er neglebidende det her. Det kan sgu begge veje nu. Og vi råber tusind vidt forskellige ting. Er kun et fælles mål for sejrene. Til Danmarks trætte mand. Det er stolt. Det er det. Han tager med på B2, mand. Danmarks trætte mand. Og han får til det. Og godt, hvor det går. Den trætte mand har fuldstændig taget over her. 8-1 til Danmark. Ja, men hold nu op. 16-1 til Danmark. Det er jo helt vildt. Selv dommerne er i tvivl om kampen kan fortsætte. Kom, kom, lad os gå. Danmark vinder guld. Og det er i sandhed en sejr, som vi kan takke den trætte mand for.